det her så? Assens ungdomskultur? Kom ind for. Ja, gangen her, der forbinder vores mødelokale herinde til vores sådan, opholdsområde, vores store hal herinde, hvor vi også skal have, der kan være 150 mennesker herinde, så der, det er herinde, der det rigtigt skal ske. Hvis vi tager kigge på gangen, for den har lidt design, fordi udover at vi kan op her, så skal man også komme op her, sådan, så vi også har plads til det er ja, kørestolvenligt og så videre. Ja. Vi har fået et lille te-køkken herude. Så at der er plads, at man kan lave en kop kaffe, eller lige lidt forskelligt, og så har vi også lidt køkkenfaciliteter herinde ved siden af os, til hvis vi skal lave noget mad i aften. Så har vi vores have herude, ret stor have, vi har fået os. Så lidt dødt ud lige nu, men der kommer en bålhytte, og vi får alle mulige fede ting derude også. Så det bliver også, der bliver fedt ophold sig derude. Det så her, det kommer til at foregå, ja. Vi har... Så får vi et kæmpe lager, så vi kan se film eller hvad ved jeg, holde et foredrag. I hjørnet derovre ved de store vinduespartier, der får vi sådan et loungeområde med lækre sofaer og spilhjørne, hvor vi får sådan forskelligt, og så får en masse brætspil, vi også bare skal have ind, og der kommer højbord herover, hvor man kan sidde og lave nogle lektier over langs muren her. Og så midt på gulvet her kommer der også bare nogle almindelige borde, så vi kan sidde og drikke en kop kaffe eller spille et spil eller hvad nu end vi får lyst til. Og så herover får vi sådan et niveau sofa element, så det bliver en sofa i to niveauer og sådan en kæmpe en. Det bliver monsterfedt. Og vi skal også have bordfodbold, det bliver nok herovre bag jer, hvor Ramen skal stå. Og der kommer til både at være bordfodbold og bordtennis, så der også er nogle aktiviteter her i hverdagen. Når vi får en bar, som vi har, hvis vi skal holde nogle caféer eller andet så forskelligt, så kommer der til at være en bar hernede og lidt forskelligt. Og så kan man stå og hygge sig der også. Så hvis vi har store arrangementer, f.eks. hvis der skal holdes en lille koncert herinde, eller et foredrag, eller et eller andet, hvad ved jeg, så kan vi flytte alle møblerne ud igen, sætte en masse stole ind og sætte en scene op. Så har vi plads til 150 herinde, så det er rimelig godt. Ja. Herinde så er der så mulighed for, at ungdomsforeninger kan leje lokalet en gang om måneden, og det er blandt andet VU, de leger det lige nu. Men så er der også noget som SDU eller Ungdomsrådet Kors, eller hvad end vi får lyst andre, eller Klub for Veganer om onsdagen, de kan også komme og leje det, hvis de har lyst til det. Og så kan man sidde her og holde møde, og... Og det er også her, vi holder møde. Og det er her, vi holder møde, ja. Den anden torsdag hver måned. Så det er den anden torsdag hver måned. Alle lige så må de gerne komme. Og det er jo så frit for alle, der bor i Assens Kommune, og komme til de her møder her kl. 16. Der holder vi så møde. Og hvis vi ser i køkkenet, så det her. Okay. Ja, så er der noget mere. Det er så herinde, hvis vi vil lave lidt mere, skulle vi have en kødsauce eller et eller andet aften, så er det her, vi kommer til at foregå. Og så har vi også, jeg har fået en stor grill, så vi skal holde noget grillarrangementer og lidt grillhygge en gang imellem også. Så det bliver der også mulighed for, at vi kan holde udenfor. Sådan, så der skal holde sådan en masse på samme skæbne også. Så tror jeg, vi kører det. Ja. Så igen, at der skal ske 1000 ting stadigvæk. Og der kommer til at ske alle mulige forskellige ting hele tiden. Og der kommer til at blive bladet om, og der kommer til at blive skidt det ene og det andet. Og det,